Det er dig. Ja, det er da mig. Så kan I ikke se, hvem der er fotografen? Bubber. Hey, det er det bedste. Se, en flaske snaps på vej til Bubber, fordi det var det bedste billede. Jeg er fotograf. Ligesom dig, bare med hvor jeg er rigtig. Det var det bedste af billederne. Han havde sendt ind. Jeg vil sige frit fra leveren, at jeg er overhovedet ikke misundelig på, at Bubber har fået trykt noget i et magasin. Det er sådan noget. Nej. Det lader jeg mig ikke anfægte af. Det er for højt hævet over den slags. Du er misundelig. Ikke det mindste. På mig? Nej. Bubber, hvis du lige står og venter her, ikke? Så skal jeg lige over og hente noget, så skal vi lige lege lidt. Fordi at... vi lege? Ja. For der er ikke nogen, der er interesseret i, at du går hen og får storhedsvanvid, vel? Nej. Nu her. Så skal vi lege med dem? Ja, altså Bubber. Jeg har jo ikke noget imod, at Bubber han har fået succes nu her. Altså, men samtidig så ved jeg jo også som fotograf, hvad der kan ske med en mentalt oven i knolden. Det gør jeg. Står jeg ikke? Altså, man kan sige, at jeg som lærermester har taget et meget vigtigt hverv lige nu. Og det er faktisk at knække Bubber fuldstændig psykisk. Brække ham fuldstændig fra hinanden psykisk. Og jeg gør det jo kun for hans egen skyld fuldstændig. Mm. Det gør jeg for din skyld, jeg gør det, Bubber. Ja. Så jeg skal knækkes? Ja. Skal jeg have en af dem? Nej, Bubber, du skal ikke have nogen, fordi du skal afstraffes. Det er det, der er det hele i det. Det er sådan, så succesen ikke stiger dig til hovedet, Bubber. Så jeg ikke får en stige oven i hovedet? Nej, Bubber. Fordi at, jeg har faktisk pålagt mig selv det hverv at skulle redde dig fra afgrunden. Jo. Hvad mener du? Du skal løbe nu. Du får forspring. Jeg tæller til 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu kommer jeg! Nu leger vi! Nu leger Peter Bubber. Nu leger vi! Det, der sker i den der afmandingssituation, det er jo, at jeg ligesom er afmattet på grund af fysisk strabas. Så jeg dejser jo om af mig selv, fordi jeg simpelthen er så udnytter Bubber chancen og kaster sig over mig som et vildt dyr. Bubber, gå af. Du skal gå af, Bubber. Skal jeg fjerne mig? Ja, du skal fjerne dig. Bubber. Men jeg sidder godt. Ej, Bubber, du skal lade... Ej, ikke gokke, Bubber. Ej, Bubber. Ej. Bubber, gå af. Bubber! Jeg gokker ikke. Af med dig, Bubber! Jeg gokker ikke. Ej, Bubber! Bubber, der må ikke komme piksovs på mors nye bukser. Jo. Nej, Bubber. Der må ikke komme piksovs på mors nye bukser, Bubber. Gokker ikke. Bubber, gå nu af. Nå, du gokker. Du gokker ikke. Du gokker. Du er tyk der. Nej, det er faktisk noget med min metabolisme, Bubber. Du har en slasket mave. Egentlig så er den ikke specielt slasket. Den er ret hård i det.